80, yes. Og venstre. Og 2, 3, 80, yes. Og drej. Hej, jeg hedder Cecilia, og jeg skulle instruere i dag i en renaissance middelalderdans, der hedder en saltarelle, som er sådan en lille hurtig hoppedans. 1, 2, 4, 5, venstre. Der står Nikolaj, som jeg skulle instruere i dag. Skal vi prøve? Yes. Okay, så du det er nok nemmere, hvis jeg kommer lidt i vejen. Nå. Slide. Og så laver man det, der hedder chassis. Yes. Ja, og det er sådan et. Sådan et. Der er hele tiden de der slide og chasser og samler. Ja. Det er faktisk en del af grundtrinene hele tiden. De veksler. Og sådan på 4, og sådan på 8, og sådan lidt. Den vækster hele tiden. Så er nogen på 4, nogen på 2, nogen på det her, ikke? Og sådan nogle ting. Så ja, skal vi tage den forfra? Ja. Skal vi lige. Så frem, slide, frem, slide, chassé, og stå. Yes! Yes! Hey. Yeah, super godt! Saltarello, det er sådan en lille hurtig hoppedans, og saltarello, det betyder for, at salto betyder at hoppe. Så den er sådan meget munter, og den blev brugt, det var meget populær hos hoffet, men den almene, kan man sige, folkedans blev den også brugt efter høstfest og sådan nogle ting, så dansede man også. Så den var sådan almen udbredt, og den har sådan været der igennem århundreder. Og man brugte den faktisk også i balletten, den kongelige ballet bruger den også i dag, så det er overleveret og er der stadigvæk. Jeg synes, du nåede ret langt. Jeg synes, det er godt gået. Det er ikke helt nemt.